Og nu begynder vi at komme ind på batteriet som område. Og her er tydeligvis en noget, som jeg gætter på, er en nedgang til et eller andet. Desværre den fyldt med jord. Så der kommer vi ikke ned. I dag i hvert fald. Så er vi her ved en af missilramperne, som har stået her på det her område. Vi er lige ankommet. Og der har vi hangaren, hvor missilerne bliver opbevaret. Og det hele er pakket ind bag en jordvold. Så det er selvfølgelig meget nemt. Det er underligt at kunne tanke at gå et sted, hvor der er brændte missiler, som eventuelt skulle have kernevåben med sig. De kernevåben, de skulle have med sig, var i størrelsesordenen Hiroshima-bomben. Står her ved en af hangarerne fra den gang. Det var så herinde i, at missilerne blev opbevaret. Jeg tænkte nok, jeg kommer. Jeps, jeg er der om lidt. Og her har vi så en dør ind til, hvor en anden, der bestemt ikke har været så god til at svejse, har svejset den til. Det er jo det der. Den type svejsninger kalder man jo for målort. Jeg har sådan en stor bred dør her. Så skal vi over bunkersen, hvor det forlyder, at døren står åben. Okay, nå ja, det kan jeg se, ja. Det ligger der sådan set stadigvæk jo. Går vi ind og kigger? Åh ja, der er sgu hul lige igennem her. Der er svalereder og andet spændende. Jeg ved ikke om det er været ammunitionsmagasiner eller beskyttelsesrum. Ja, der er sgu da nogen, der har været krav med at lave fuglekasser her. De der fugleterrorister. Ej, det var ikke nogen større oplevelse. En panserdør. Så er vi igennem den. Så det er det der. Er der en bro over? Ja, der er en bro over her. Åbenbart sådan en slags princippet voldgrav omkring den, kan du se det? Ja. Der er en bro over der. Ja, ja. Som... Jeg har måske ment, at man ikke skulle gå væk herfra. Tja.
Ja, du kan se det hele pakket ind i sådan en jordvold, ikke? Her kommer vi til det andet anlæg. Det ene er jo dem, vi er kommet fra. Der ligger nogle huse hernede. Vi ved ikke endnu, hvad det er for nogle hus. Men det går vi ned og kigger på bagefter. Og så er vi på vej ind til den anden affyringsrampe, som selvfølgelig ligner den anden til forveksling. Men nu kender vi det jo. Ja, den samme type bunkeranlæg, som den vi var på før. Så står vi her ved den anden hangar. Lige nede den anden til forveksling. Der har vi ramperne, hvor de har kørt ud og ind med tingene. Men i det her tilfælde kan jeg se, at vi er så heldige, at der er faktisk en dør, der står åben. Så vi går ind og kigger nu og ser, hvad vi finder. Eller kæft, der er meget plads herinde. Og der er sådan en ekstra mur her. Ja, de har god plads herinde.
Det er ikke sikkert, der er strøm mere. Det er jo bare ikke der strøm. Ja. Ja, ja, så forlader vi hangaren. Så er vi ved den tredje og sidste eksisterende affyringsrampe. Og den ligner selvfølgelig andre. Ja, den kan vi så roligt sige er åben. Ja, nu kender vi dem. Man kan sikkert gå ind i den anden vej. Ja, god idé. Der er bord og stole derinde. Ja, ja. Det er noget massakreret. Kan du se, dørene er her stadig, de står bare åbne. Ja. Der er der noget meget dyrt isenkram herinde. Ja. Det tror jeg, det er de der røde døre, som har været ved hende. Ja. Ved indgangen, der rød herinde. Ja, og sådan en tankanlæg med, at det er bare væltet og trillet ud til siden. Ja. Ja.